Efter dette dejlige gensyn med Dirch Passer, kigger vi på, hvad der sker resten af aftenen. Vi har jo TV-avis om et øjeblik. Klokken 20.40 skal vi have halløj på ABC, og vi skal ud og kigge på Tonny Kinter og Susanne Brønning. Lars Knudsen og Monika også Alf Velling og Rudi S. Klytzner dukker op. Derefter har vi svensk film, Æblekrigen, og klokken 23, Lone Hertz læser i begyndelsen var ordet. Der er oversigt fra TV-avisen klokken 23.05, og vi har gospel i Holmens Kirke 23.08 og film 23.40 med Metropolitan, og vi ser på gensyn 21.40.